Goddag og velkommen til Farming Simulator 22 Mapture på La Coronella. Det er et spændende map. Jeg er startet op i en ny landmand, New Farmer Pro Mode. Der er en hel masse ekstra ting. Produktioner på Pro Mode i forhold til standard. Lige præcis hvad det hele er, det er et godt spørgsmål. Men vi må tage et kig rundt på mappet. Ja, der er i hvert fald en hulens masse skure, men mulighed for gennemkørsel og meget lavloftet rum herinde. Skralde rum til det ud til. Man kommer herop. Det kunne man godt. Åh, oh, der faldt sådan ned. Jeg ved ikke. Et høloft ser det ud til. Flere skure. Ja, men det er jo altid spændende med de her mapturs, for jeg kender jo ikke mappet. Udover at jeg har startet det op, og så må vi jo se, hvad vi finder og tænker sig her. Hvad har vi her? Her har vi et godt spørgsmål. Møglager. Okay, heroppe var der en tank. Skur med såmaskine. En fedt. 10. 930 kornvogn. Sku mere end Birdie Master. Kan man lave sin egen gødning. Hvad har vi så her om bagved? Har jeg været her om? Nej. Det er svært at finde rundt, fordi olivenvarer. Okay. Der er en masse ekstra afgrøder på det her. Der er rød salat, og der er oliven. Eller oliven er ikke ekstra, men der er nogle ret fede ting til oliven. Der er stort skov, så har man stort varelager her. Der er noget, der hedder kobbersulfat, man kan sprøjte ud. Hydraulikolie. Noget New Holland. Et eller andet. En mineral. Jeg ved ikke helt, hvad det der New Holland skal bruges til, og mineral, eller hydraulikolien. Der står en plov, en stenopsamler og en tromle. Masser af skure. Det er over, der er til at opbevare forskellige flydende ting i. Og det var der, man fik de der. Men mandler er der. Nej, det er en metantank. Okay. Så her. Ja, det var til mandler. Så er den der op til oliven. Okay. Mandler. Det er en ny afgrøde i hvert fald. Det har jeg ikke hørt om før. Her har vi her så en tank. Trailer. Man kan få at lave formælk. Det er også nyt. Det har jeg godt nok set før, men det var der i Farm 19. Så her. En hønsegård til 120 høns. Okay. Så kan man gå over vejen. Og så står der en til at lave så. Det nærmer jeg pommeren til, så jeg skynder mig væk igen. Endnu et skur. To køresiloer, en tromle og et stakblad. Ja. Jeg synes, der skulle være noget mere. Men jeg må løbe lidt rundt og se, om jeg kan finde mere. Endnu et skur. Det er i hvert fald kopieret. Så er der til kartofler. Og til sukkerroer. Pistachenødder. Det er også en ny afgrøde. Og til træflis. Og jeg tillader mig lige at løbe ind over her. Det går nok. Jeg ved, hvad der er herinde. Der står en majtaske. Hold op. En New Holland. CH77 med skærbord og majskærbord. Spændende.
Jeg håber, jeg har fået det hele med her på kort. Det er altså lidt svært at finde rundt. Men nu tror jeg, der holder en traktor herovre, så vil jeg have et smut rundt på mappet. Og i hvert fald en ting, vi skal finde. Jeg håber. Men vi kan lige starte med at se, hvor er man? Mark nummer 24. Der er en stor gårdsplads på 4 hektar. Så er man en mark på 3,8. Og et eller andet hernede. 0,8 hektar. Det var ikke meget. 1 hektar. Man starter simpelthen med noget oliven. Okay, spændende. Og et eller andet på 0,25 hektar der. Det ser meget småt ud. Det ved jeg ikke hvad. Og herover er der 0,27 hektar med. Et eller andet spændende. Som jeg tror er mandler. Det bliver spændende at finde alle de forskellige ting. Tror jeg prøver at se, om jeg kan finde over de der mandel træer, der var derovre først. Hvis jeg kan finde ud af gårdspladsen. Altid første problem. Men det er i hvert fald meget kopieret, det her med... Hold da helt op. Men flot indtil videre. Hvad synes du? La Coronella, har du spillet det før? Jeg ved, det var i hvert fald i Farmen 19. Jeg ved faktisk ikke, om det har været i tidligere version af Farming Simulator, så måtte da godt lige skrive, hvor stod det, hvor gammelt det egentlig, eller hvor længe det egentlig har været med. Indtil videre spændende map, synes jeg i hvert fald. Jeg kan jo godt lide, at det ikke er flat, og der er en masse forskellige afgrøder, og bare standard det hele. Det synes jeg er mega fedt. Der var en masse produktioner. Oh. Nu kom jeg over til de her træer. Og egentlig der, jeg gerne vil over. Der står simpelthen en John Deere med... Et eller andet meget... spændende. Synes jeg. Aggregat foran. Det kan man simpelthen pakke ud. Kan man så gøre et eller andet med det her træ? I det. Ah, de er nok ikke modne. Men så var det meningen, hvis de her træer nu var klar til at blive høstet. Så kunne der falde... jo, der står der ready to harvest. Der står også 68 kilo. Er jeg ikke tæt nok på? Jeg ved det ikke. Må jeg lige prøve at køre ind til næste træ. 68 kilo. Det er lige en, jeg ved ikke lige, hvordan det virker, det her. Men det ser da meget sjovt ud. Hvis man kunne få det til at virke. Jeg vil sige, de ser altså ikke ud, som om de er ved at være klar til at blive høstet. Det her træ til gengæld. Der var nogen på. Det prøver jeg lige at køre over til. Jeg har ikke prøvet det her før, så... Jeg beklager meget, hvis det er lidt forvirrende. Sådan er det jo tit, når jeg laver de her med tours. Altid. Jeg har lige styr på, hvad der foregår. Det er bare sjældent. Nu står der 165 kilo. Der er kommet nogle flere kilo i, på en eller anden måde. Hvor længe man så skal blive ved med at ryste, det ved jeg ikke.
Nå, spændende er det i hvert fald. Man kan høste nogle mandler, og man kan høste oliven på samme måde som det der. Super smart. Nå. Jeg kørte forbi en masse produktioner for at komme her. Så det vil jeg lige... Det kan jeg altså godt nå igen. Ikke så tit viser menuen der, men jeg skal lige finde ud af, hvordan det fungerer der. Hvor skulle vi have den næste? En fin lille by med en masse udgængere. Nå, så kom jeg ikke rigtig sted for at komme derind, men der ligner der i hvert fald noget kalkværk. Så har vi et eller andet herinde også. Okay, hvorfor stoppede du der? Det her er version 1.5. Så det er alligevel nogle forskellige versioner, der er kommet allerede. Der er et værksted, der er en forhandler her. Okay. Og det er til både PC og konsoller, så der er rig mulighed for at hente på ModHub og komme i gang med det her med. Om det hele også så med til konsoller, det ved jeg ikke. Herinde det ligner at kan give lidt mejeri. Der er en tankstation. Eller... Okay, det skal jeg ikke lige kunne se, hvad det betyder, men så vidt jeg ved, er vi i Spanien, så... Det tager i hvert fald imod noget mælk, så det er meget godt. Undrer mig egentlig lidt, at der ikke er en kostal op på gården. Det skal der lige kontrollere, om der ikke skulle være. Men der er kun... Det er bare mærkeligt, at der er alt... køer. Stop, når man ikke har egen kruster. Jeg er lidt forvirret. Det beklager jeg altså mega meget. Hov, men der er også noget her. Noget 0,22 med et eller andet. Der holder en masse traktor med. En pistache. Også. Det ser også ud som om, der er mere mand derovre. Ej, helt væk. Klæder meget. Jeg må se, om jeg ikke lige kan tage mig lidt sammen. Vi prøver at køre ned til de stage træerne her nu. Det er i hvert fald ikke firkantet kedelige marker det her. De er i hvert fald heller ikke flade. Så så bankede jeg lige ind i træ her. Det er godt nok nogle små veje. Og så er der simpelthen en... Nej, men åbenbart også. Til at sprøjte ens træer med. Den er fyldt med et eller andet. Kobbersulfat, tror jeg. Så kan man køre sprøjte det på sine træer. Det er lidt dumt, men de er klar til at huske det. Hernede står der... en traktor mere. Kan vide, hvad det er. Det er en med en... fyster mere. Den er så nok bare til pistage. Noget der. Jeg prøver lige 0 kilo stationer. Der er i hvert fald en masse pistationer på. Jeg ved ikke, hvor længe man skal ryste de her træer. Der kommer i hvert fald ikke nogen pistache ud af den der...
tror også, det er muligt, man skal gøre sådan der. Op. Og så køre ind til træet, og så folde den der ud, og så den. Det var så måske ikke et pistage træ, og... Jeg ved det ikke. Oh, det står der. Det må man nok lige undersøge nærmere, hvis man tænker sig at spille det her. Åh, oh, der kom 78 kilo pistage ned i, i høsteren der. Ja, undskyld, jeg er lidt forvirret, men jeg forstår ikke meget af det her. Det er super spændende, men svært at finde rundt på. At finde rundt i. Men det må man jo så undersøge nærmere, når man engang har lyst, hvis man har lyst til at gå ind og smide på mappen. Der bliver man nok lige nødt til at undersøge alle de ting, jeg ikke kan gennemskue. Der var en vej her, så kan der var et skilt. Godt spot. Nå, jeg racer lige lidt videre, og ser om jeg kan finde noget spændende. Så kom jeg ned til en forfold, som man ikke ejer. De skal simpelthen have noget proteinfoder også. Spændende. Den prøver jeg lige at købe. 2 sekunder. Så er jeg kommet til et sted, hvor jeg kan købe såfød og gødning. Meget fedt. Og hvad kan man købe heroppe? Ja, godt spørgsmål. Der kan man simpelthen sælge baller. Okay. Hvad er det, går ind og kontrollerer? Sale of bales. Det var her. Og så kan man købe møg og hakkelse, som det så pænt hedder på dansk. Det man laver... Hvad står der så her? Carpenteria, og så skulle der være... Hvis jeg kører den over på der, en... Stand. Vær lige her nok. Kom lige til at køre ind i den der. Godt nok mange. Her kan man sælge vindruer, oliven og mandler. Og... Centro Dispositionis. Ja. Undskyld, hvis jeg er mega forvirret. Et salgsted mere her nu. Kan jeg så komme ud her igen? Ja, det kunne jeg. Det var heldigt. Hvad? Hvad er det med det her? Ja. Det ved jeg ikke. Det ligner produktion af et eller andet spændende. Ja, jeg prøver lige at købe området og se, hvad der er. Er råd til det? Det har jeg. Det er en melonfarm. Det skal have vand, møg, såsæd og paller. Mega. Så kan man få meloner. Sjovt med noget nyt. Det er jo helt pjattet med i hvert fald. Nå, jeg racer lige lidt videre. Herinde ligger der simpelthen en olivenoliefabrik, man kan købe for 112.000. Der skal nok en hel del oliven til, før det kan betale sig, men det er da meget fedt fundet på. Herinde ligger der simpelthen en kornmølle, man kan købe for 49.000, så kan man lave mel. Der skal også nogle paller til, hvor man kan
Det er meget super realistisk det her, at man skal producere paller, før man kan noget som helst. Der skulle være et eller andet spændende. Det er simpelthen bare en masse træer. Okay. Der er plantet sådan nogle fine rækker her. Okay. Det ser mega godt ud. Så det var noget vinmark eller sådan noget. Så bliver jeg snydt igen. Det er hverken første eller sidste gang, jeg bliver det. Skal jeg lige se, ja, der var et eller andet... startet op med at eje herovre. Det vil jeg prøve at se, om jeg kan finde. Men ikke, man kan... Ja. Ah, det kunne man så ikke. Der fandt jeg op til, hvor jeg ville have. Det er simpelthen endnu en mandelund. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Mandelplantage. Og det tog altså lige lidt tid at komme op, fordi det var slet ikke til at finde ud af, hvordan man gjorde der. Flere skuer. Godt, det er godt nok ikke ned på, på det her med. Og så kan... Er der et eller andet heroppe bagved? Jeg er lige nødt til at køre op og se, hvad. Godt nok noget af en bakke, det her. Det ligner simpelthen kalk, man kan købe herop og producere. Masser af oliven træer, mandeltræer. Jamen, jeg har nogle små buske, men lad os kalde det træer. Jeg mangler stadigvæk at finde en kobold. Det skal jeg have fundet. Så fandt jeg et kornsalgssted og en restaurant, hvor man kan komme af med diverse produkter. Ja, det er simpelthen så svært ved at finde rundt på det her med. Det er godt nok også mega kopieret. Og man skal også være i det rigtige niveau. Åh, undskyld fodgængeren, kom til at køre nummer. Hvad har vi så her? Jamen, spansk er altså heller ikke det bedste, men jeg vil gætte på et eller andet med oliven, det er noget grisegård den her vej. Jeg prøver lige at køre den her vej. Jeg tror ikke, jeg når hele mappet rundt og kigge på alt. Der er simpelthen så mange forskellige ting på det her map, så... Men det er jo en tur rundt og se det... lige give en fornemmelse af, hvad det er, der er på mappet. En krisestand. Ah, skal jeg ikke have græs forhåbentlig? Det ville være lidt mærkeligt. Ja, det er, jeg bliver lige nødt til at prøve det der. Det giver ingen mening, hvis de bare skal have græs. Hvor er den? Der. 75.000 for en krisestand med det hele. Det er egentlig vildt. Og altså lige at købe en. Det var en gris, det var får. Okay. Jeg tror du var en gris i stedet. Så var det derfor, de kun skulle have græs. Så kunne det jo være det dernede, det var kostet. Så ved jeg ikke, hvad det der er. Det er meget svært at finde ordet. Jeg prøver lige at køre herned og dernede. Og så er bare, jeg hopper lidt rundt for at se resten af mappet. Nu bliver det en meget lang video. Jeg kan godt se. Der er også rigtig mange spændende ting på det her map. Jeg synes, det er mega fedt. Der var noget møbelindustri og tømmer og så videre det andet. Det har vi set så mange gange, så det var ikke så spændende at kigge på. Men det er sådan en grisestand, der er herhenne. Et eller andet sted herinde. Det tror jeg. Der er i hvert fald en gris. Så det er nok meget godt gæt. Hvad koster det? 50.000? Det er jo faktisk mega billigt at stalle med områder og det hele her, man kan købe. Vi kan ikke købe den. Jeg prøver lige igen. Sådan der.
skal have noget grisefoder, og så skal de have noget... Hvor mange grise kan der være? 320. Prøv lige at købe en gris, bare lige for at se. Det var så en pattegris, okay. Så kan jeg gå her. Base food. Protein og... Okay, det var så lidt specielt. Det var meget fedt. Det var ikke bare var standarden. Man skal faktisk lave grisefoder. Det synes jeg er meget fedt. Det synes jeg, der mangler på mange andre maps, så man ikke bare skal give dem det så vanlige. Nu prøver jeg at se, om jeg kan finde ned til det, jeg tror, der er kostallen. Jeg støtter lige på den her meget fede fabrik. Det er simpelthen et sted, hvor man kan lave majolie. Jeg ved ikke lige, om andet man laver i virkeligheden. Det er meget fedt. Og derovre, der er en bageri, man kan købe os. Der er rigtig, rigtig mange produktioner rundt på mappet, som man ikke kan se på mappet, men man kan købe. Det må være det her. Det var det. Og herinde vil jeg tro, der ligger en hovedstand. Hvordan jeg kommer derind, det missede jeg da fuldstændig. Jeg skulle simpelthen have været ind deroppe, okay. Prøv lige at man kan lave en 3-punktsvinding, eller bliver nok en 27-punktsvinding. Ah, cirka 3. Jeg ved godt, det her det er en mega lang video, men jeg synes, det er et spændende, spændende map. Hvad synes du? Skriv en lille kommentar og smid like, og abonner dig også gerne på kanalen. Så fandt jeg en til kostand her. Jeg ved ikke, hvad den koster. 165.000. Vi skal nogle billige grunde med stalle og det hele. Herover der er så foderbot til halm og så videre. Og jeg skal læse mineralfoder af der og sådan. De skal så have noget... ja, det er som det er så vanligt. 400 køkkerne er plads til. De skal så også have vand selv. Man skal levere. Ej, jeg har brugt en mega lang tid. Jeg hopper lige lidt rundt og kigger mig omkring for resten. De kreaturhandler, der kan man købe et eller andet herovre. Det ligner noget svinefoder måske. Og herovre noget total mix ration. Det er min bedste gæt. Hvad har vi så? Ja, der har vi en foderstof. Man kan sælge sit korn med. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan se det herovre. Det er bare en skov. Okay. Det heroppe, det ser altså også meget spændende ud. Det er næsten lige nødt til at kigge på os. Godt det her, det er simpelthen verdens længste video. Jeg har ikke råd til at købe. Hold da op, 1,6 million. Hold da helt op. Det er lige nødt til at undersøge her. Det er simpelthen et konkurrenceområde. Okay. Spændende. Jeg ved ikke, om det virker. La Coronera, Zona Competitiva. Okay. Kører med den der? Nej, det tror jeg ikke. Der er noget med, at man kan bakke med alt muligt. Bakke over til zone, høtræneren, kører over til aftømning. Og så skal man bakke tilbage igen. Okay. Der er simpelthen alle mulige konkurrencer heroppe. Det er et eller andet med, at det ikke virker i den her version i forhold til den tidlige version, så vidt jeg kan læse mig til i noterne. Men spændende område. Lidt dyrt, men
Det kunne man sikkert have meget sjov ud af. Et halvvarmeværk. Biomasse varmeværk. Bertinella. Der kan man købe... man kan sælge gylde og møg. Biogas, eller biometan anlæg. Der ligger biogasanlæg herovre. Jeg har misset det andet biogasanlæg, der er på mappen, men der er to i hvert fald. Hvad har vi helt hernede? En savmølle, eller savværk. Herovre, der ligner der en... der er en hel masse herovre. Det er, for at sige det pænt, mega svært at finde rundt. Det var en kort, men forholdsvis lang tur rundt på mappet, synes jeg. Det giver ingen mening, men det synes jeg, det har været. Jeg synes, det er et mega spændende map. Der er mulighed for at spille rigtig mange på mappet. Flere gårde kunne man nok godt være uden problemer i multiplayer. Der er i hvert fald masser at lave i singleplayer. Så hvad synes du? Skriv ind en kommentar. Er det et fedt map? Ikke fedt map? Glem at se, hvor store markerne egentlig er. Det her der er noget af det største. 6, 5, 4. Op til cirka 6 hektar, så det er ikke fordi, de er vanvittigt store markerne. Det er ikke fordi, der er så mange af dem. Måske er der masser af skov, og der er masser af olivenlunde og alle mulige forskellige lunde. Så det er bare at gå i gang. Jeg synes, det kunne være spændende at spille på i hvert fald på et tidspunkt. Men hvad synes du? Smid en like, skriv en kommentar, abonner ind på kanalen, og så vil jeg bare sige tak for i dag. Tak fordi du så med, og jeg håber, du ser med igen en anden dag. Hej hej.